i nye samler vi alt regnvandet op. Alt regnvandet op. Leder om til en smuk sø her, som I kan gå rundt og se. Det ligner allerede en meget dejlig sø med masser af biodiversitet og liv. Der ligger regnvandet og venter på, at vi pumper det ind i huset her. Og så behandler vi det efter alle kunstens regler, sådan vi kan pumpe det ud til indbyggerne i nye. Vi har nemlig tinglyst en kæmpe deklaration ned over alle markerne i nye, ud over alle de her 180 hektar, der gør, at man ikke må sprøjte, man må ikke smøre sin cykelkæde med olie, man må ikke vaske sin bil i de steder, hvor man ikke får renset vandet efterfølgende. Man må ikke salte på vejene. Det gør, at den vandkvalitet, som vi samler op i alle de her mange vandbassiner, er væsentligt renere. Nye, som jeg har sagt, er et stort og et nyskabende byprojekt. Ikke kun for dem, der bor i byen Nye, men også for Aarhus, for hele Danmark. Og jeg er også helt sikker på, at det bliver stort for hele verden, det her projekt.